Så blev det Friday, og jeg skal lige om lidt mod Odense til PT og formcheck ved Christopher. Så inden da, så skal jeg selvfølgelig lige have pakket alt min mad, og så skal jeg bruge weekenden næsten i det københavnske. Det var meningen, at jeg skulle bruge weekenden i det københavnske. Det siger som om det er et ord. Er det et ord? Ej, det ved jeg ikke. I København. Men ja, nogle personlige årsager, så er det ikke helt blevet sådan. Så planen er, at jeg skal med toget her 8:15, og så have PT fra 11 til 12:30. Så i stedet for at tage toget til Hvidovre, hvor min mor bor, så tager jeg toget til Korsør, hvor min far bor. Så skal vi nogle ting lørdag, hvor det var meningen, at jeg skulle være til poseringsseminar hos Stine og Sune i Copenhagen Gym. Planen ændrede. Når vi kommer tilbage fra det, vi skal, så kører min lillebror mig så mod Hvidovre, hvor jeg så kan tage hjem til min mor. Så skal jeg til forskningsprojektet på Bispebjerg for naturlige atleter, som stiller op til DFNA søndag morgen, inden jeg er draget mod Odense igen og skal træne med Stine. Stine, den tager vi lige igen. Og derefter så drager jeg så mod Odense igen, hvor jeg skal træne med Signe, og vi skal på valpebesøg hjemme med Christoffer og Sofie. Og så går turen tilbage mod Horsens. Så ja, that's the plan. Let's go. Så endte jeg i toget, og nu er jeg på vej mod Odense. Godt nok stille herinde i dag, så det føles lidt mærkeligt at sidde og snakke. Jeg har fundet computeren frem. Jeg er i Odense 10:23, tror jeg. Deromkring et sted, så jeg har lige en god times tid. Og vi har en eksamensopgave, der skal afleveres, en mini-bachelor, der skal afleveres på mandag. Men der er stadig nogle små rettelser, og vi skal også lave en individuel del. Og jeg tænker, når jeg har så meget transporttid i weekenden her, så kan jeg bruge det på at lave den individuelle del. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville vente med at spise til klokken 10. Klokken er nu 9:45. Og jeg kan også mærke, at jeg begynder at blive lidt sulten. Så time for some food. Jeg pakker altid det, jeg sådan synes, der er mest sådan convenient at have med. I det her tilfælde, så har jeg pakket mit skyr. Med en masse frugt. Så jeg kan vise det uden at hælde det ud. Og toppings. Lige nu der kører jeg mørk chokolade, peanut butter og sådan noget Lion cereal. Nu må vi se, om det er sidste dag på diet break, eller hvad Christoffer han bliver enig med sig selv om. Jeg har kørt diet break siden i mandags, hvor jeg har fået 450 kg mere end jeg plejer. Så nu står vi forhåbentlig et endnu bedre sted til at lave et push her til anden halvdel af prippen. Så har jeg faktisk også, mens jeg har kørt diet break, så har jeg så også kørt deload. Vi var lige et sted, hvor at min krop måske ikke var sådan særlig villig til at smide fedt. Selvom jeg måske godt kunne køre videre på træning og stadig lave lidt progression,
så gav det mening at tage dietbreaken sammen med deloaden, så vi kunne fjerne alt det her fatigue og stress, som min krop den går og ophober, så den ligesom holder på alt det her væske. Og ja, så i dag er faktisk første træning efter deload, og jeg har fået at vide, at jeg skal holde en lille smule igen, fordi jeg nu har jeg også kørt diet break, som gør, at jeg nok har en hel masse energi. Men vi skal også bare lige huske, at vi vender tilbage til et kalorieunderskud lige om lidt. Så, og jeg skal gerne kunne sådan push through hele den her makro, og ikke brænde ud med det samme. Ankommer til Powerhouse. Men jeg kommer altid i god tid, fordi man aldrig ved med offentlig transport, og det gjorde man så heller ikke i dag, så vi holdt sådan i 5 minutter uden for Odense station og ventede på, at den kunne køre ind. Så altid i god tid. Har alt mit grej med, så skal træne full body i dag. Det kræver formentlig nogle straps. Jeg tror, vi skal lave hip thrust som benøvelse. Primært træningen fra min nye makro, som starter på mandag. Jeg skal starte med formcheck, så jeg har også min stilettos med. Og så selvfølgelig den helt gode monner. Så klokken er nu 10 minutter i, og så venter jeg bare på, at Chris er klar. Du er tynd, siden sidst jeg så dig, mand. Jeg følte mig også meget tynd i morges. Jamen, du er også tynd. Godt dejligt. Du har sagtens tog mere mad, det kan jeg allerede sige nu. Du er stadigvæk flad-ish. Kvart drejning. Og det her, det er altså noget top-dårligt lys. Så hvis man ser godt ud ved her lys, så ser man sgu godt ud ved det meste. Kvart drejning. Kan du mærke, at du føler dig mere fyldt? Altså, sådan, altså du... i maven kun, men ikke. Okay. Ikke sådan, det er ikke sådan, du føler, at du har mere kontakt til musklerne? Nej. Kvart drejning. Kom. Der er noget fra, der er noget ikke her. Der er noget, der ikke fungerer. Gør det rigtigt. Yes, nej, det er god nok. Du vender bare håndtaget her. Ja. Så. Nå ja, der kører også. Ingen side er ikke sådan, så kan ikke gøre så meget forkert. Nej, det kan ikke fucke det op. Så tænkte vi, at vi ikke får holde skulderen til noget, så det kan vi strege lidt. Så løber vi søge for os. Så tænkte vi, at her benet er aktivt, skubber hoften lidt den vej. Kom. Så er det 3 timer senere, og jeg er tilbage på Odense station. Nu skal jeg have toget mod Korsør, hvor min far og hans kæreste bor. Ja, så skal vi bare hygge resten af dagen, tror jeg. Meddelelsen fra Chrissy Boy var, at vi kører diet break i yderligere 2 dage med lidt højere kalorier endda. Og så er planen, at når vi går tilbage på almindelig kost, almindelig diæt, ved ikke lige, hvad jeg skal kalde det, på mandag, så...
holder vi kalorierne, hvad vi var på inden. Inden dietbreaken. Men vi øger cardio en lille smule. Det bliver mega spændende at se, hvad det her dietbreak og deload lige har fået. Hvordan min krop reagerer på det. Hvordan den reagerer på, at vi kommer tilbage. Et af mine bedste råd til dem, der er på diæt, det er simpelthen at bruge sine dejlige stænger til at komme med brugen som transportmiddel, fordi så får man så meget nemmere sine steps ind i løbet af dagen. Det er også derfor, jeg synes, det har været rigtig svært i den her eksamensperiode lige midt i diæten, fordi man sidder ned og skriver i rigtig mange timer. Nogle af dagene har jeg endda nødt til at være derhjemme, fordi at der har været et snestorm, så der har ikke kørt offentlig transport, så vi har været nødt til at gøre det online. Og så kommer man en gang ud af huset. Nu har jeg snart gået i 40 minutter for at komme fra Korsør station og hjem til min far. Og jeg har lige tjekket, og jeg har næsten nået alle mine skridt for i dag. Så det er jo dejligt. Telefonen er jo bare en telefon. Jo. Måske skal du vente til ud af alt det her. Ej, nej, det er så fint. Det er også sjovt. Nu har jeg så fået min dejlige mor til at køre mig ud på Bispebjerg. Endnu en nat med minimum af søvn. Min minimal søvn. En monster lige nu ville have været tiltrængt, men jeg skal jo være fastende, så det må vente tilbage efter. Ej, prøver vi en sidste gang. Måske sådan. Som det skal ikke altid være helt nemt. Men det er min opfølgningstestdag ude på Bispebjerg, så jeg tror, jeg skal have lavet de samme test som sidste gang. Så jeg skal have lavet en DEXA-scanning. Og jeg kan ikke engang huske, hvad jeg lavede sidst. Jeg lavede jo også nogle styrketest og nogle hoppetest og så videre. Dem ved jeg ikke, om jeg allerede skal lave igen, faktisk. Det, jeg kunne forestille mig det, men jeg ved det faktisk ikke. Og så noget kognitiv test, og så har jeg besvaret noget spørgeskema hjemmefra på forhånd, som jeg sidste gang sad og udfyldte derude. Det tror jeg var det. Og så efter det, så går turen så mod Odense til et pitstop der, inden vi skal hjem, jeg alene. Inden jeg skal hjem. Og jeg er ved at være sulten. Ej. Det er, når du gasser op. Jamen, noget, jeg ikke skal have, det er den der. Det er sådan en, som vi havde der. Det er sådan en, som vi havde lejet. Ja. Ej. Så altså, der går jeg jo i panik. Så er jeg ankommet til Bispebjerg med al min oppakning. Kører vi ikke det? Altså ikke kører, men rigtigt. What's the rep range?
tror, du er stærkere end jeg er, så jeg skal nok også sætte det der på. Nå, skal jeg også lige prøve den der? Fede lår kan ikke komme ind under. Bange for, at hun ville springe, eller? Ja, jeg var bare sådan. Jeg ønsker mig sådan en julegave. Jeg var skønt. Jeg skal lige have en pause i hvert fald. Meget kan man sige, at deres musik er godt, den er bare skidt til ham. Det er den ikke i Fitten 6, kan jeg godt fortælle dig. Nej, det er sikkert sådan noget. Der er nogle gange. Ja. Nogle gange kan det også være sådan noget lounge musik. Altså sådan noget. Hvad skal det til for? Let's see here. Godt. Ja, jeg skal ikke have den der på. Mit problem er jo så, at jeg ikke kan huske, hvad jeg tog. Fik jeg 7 eller fik jeg 8? Ja, det tror jeg også. Jeg tog 8. Yeah, but it's lightweight. Lightweight, baby. Easy shit. Og træk. Ja, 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 du har den. Du har den. Yes. Jeg fik jer på den ene side. Ja, det skal jeg ikke lave. Nej, det kan jeg ikke lave bare den her. Jeg kan ikke. Jeg synes, den gør ondt. Jeg har det bare, jeg laver noget til apps. Bro. Det føles mærkeligt, ja. Hvad ved du, mand? Pop. Crack open corn. Ja. Og træk, kom så. Træk, træk, træk. Du har den, du har den. Kom så. Din base is central. Træk. Ja. Åh, det er helt hernede. Jeg er også altid helt oppe på, jeg har fået Red Rose på. No. Jeg var sådan, det var fordi, jeg trænede med Isabella. Og hun havde altså Red Rose på. Og den ville jeg, den vil jeg også have. Ja, og så satte hun den sgu på. Og hvad var jeg de der? Det ved jeg ikke. 10 eller sådan noget. Nå. Jamen, jeg ved heller ikke, hvad de var. Smuk, Tine. Træk til. Yes. Kom hele vejen. Hele vejen ned. Kom så. Yes. Hvad fik jeg herinde? 10? Det tror jeg. 10. Det finder vi ud af. Ja. Yeah. Ellers så tager jeg bare 11. Ja, chok. Because you're getting skinny. Ikke dumt, ikke dumt. I got it, tror jeg. Jeg er spændt på. Make a little dance. Happy feet. Easy. You are stronger than me. Det værste, der kan ske, det er, vent. Jeg kommer herind. Jeg er færdig med at danse. Ja, stærkt, Signe. Og tryk til. Tryk, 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 tryk. Vi skal have den sidste. Og hele vejen op. Tryk, du har den selv, du har den selv, du har den selv. Yes. Den så tung. Kan jeg godt tage den? Ja, ja. Holy fuck shit. Hvad? Altså, kan jeg godt tage, kan jeg godt løfte den? Ja, ja. Jamen, jeg skal også lige danse først. Nu skræmte du mig sgu lidt. Det så lidt hårdt ud, faktisk. Ej, det er fucking easy shit, man. Bare for sjovt, du så sådan der. Kom, så gå dig, Greg. Du har masser af energi.
okay. Jeg kan bare ikke bruge dem. Hvad er det så, 10 eller hvad? Au, mit knæ! Det lød ikke rart, det der. Åh! Oh. Oh. Fucking idiot. Kom så, brug de ekstra kaps. Pres. Ej, du har altså også nogle vilde shreds på ryggen. Christmas tree and everything. Jeg ved sgu da ikke, hvad. Jeg kan sgu ikke tage det der. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space. Always in candy. Oh.